Ja, det er en god ting at have hjertet i den rigtige plads i dag, og jeg kan bare håbe, vi har en god borgmester, hvem kan passe på børn eller skole. Måske lidt mere, eller... Har du nogle særlige ønsker til den, der bliver borgmester? Ja, jeg har tænkt om, men... Hvad kunne det være? Hvad kunne det være, at borgmesteren skulle gøre for, at en mand fra Møn Surf, han bliver glad? Jeg kan blive meget glad, hvis borgmester kan passe på børn lidt mere, eller skole i kommuner. Det er en god ting. Ja. Okay, det er så fint. Tak skal du have, Patrick. Hej. Værsgo. Ja, nu skal du høre. Kan man få lov at stemme? Det vil jeg love dig for. Hvis jeg må spille om din fødselsdato. Det er 206. Så kan man ikke snyde med årstallet, Anders? Nej? Jeg vil gerne. Kan du trække for? Ja. Skal jeg heller ikke have den her? Jeg vil synes, jeg vil have den her. Den skal have masser af buk, før den passer der. Yes, det er en lang liste. Ja. Sådan. Nå ja, hvis jeg har været der, så har jeg altid set, at Tak. Kan du have en god dag? Tak. Hej Søren. Hej. Nu sidder vi her på valgaften, og så får jeg lyst til at høre dig. Hvordan synes du, stemningen og tonen har været undervejs i valgkampen? Jeg synes, den har været meget stille og rolig i blandt partierne. Der har været nogle enkelte udsving i det, men ellers så synes jeg faktisk, det har været meget kammeratligt, til trods for politiske uenigheder. Men det har også virket sådan, at vi har været med ude nogle steder. Vi har jo været 10 gange så mange som os, men det har egentlig været kendetegnende ved sådan en... Altså meget få konflikter. Ja. Og der er ikke noget blevet uvenner, eller... Nej, jeg vil også sige... Der er ikke sådan sager, hvor man kaster ting efter hinanden. Vi er jo 12 partier og lister i den her valgkamp, og et normalt, hvis man kan kalde noget normalt, vælgermøde, det var et par timer. Og der er gerne indlagt et kvarters pause, og det gør jo også, at hvis man har mere end et emne, så går tiden meget hurtigt, fordi et vælgermøde starter jo typisk med, at man har 1-2 minutter til at præsentere sig selv og sit parti. Og hvis du har 12, jamen, så er det første kvarter allerede gået med det. Samtidig så leger moderatoren at bruge 5-10 minutter på at byde velkommen, og lynhurtigt går tiden, og derfor så har der har jo været nogle gange, hvor vi har kunne sige, hvad vi mente om et enkelt emne, og sådan rykke videre. Og det har jo selvfølgelig været lidt jeg kunne forestille mig som tilhører lidt kedeligt. Jeg vil ikke kalde det kedeligt for os politikere, men jeg kan godt lide at debattere, det må jeg jo erkende. Jeg synes også, at vælgerne på den måde oplever, hvordan vores forskel kommer til udtryk. Og det har jeg lidt manglet, at vi har kunne komme igennem med i den her valgkamp. Vi har simpelthen et eller andet sted, hvis man kan sige, at vi kan være for mange. Det ved jeg ikke, om man kan sige omkring et demokrati. Men vi har jo i hvert fald ikke haft den samme taletid til møderne, som vi måske havde for 4 år siden. Ja, det er også det her med, at lokalforaerne har haft, nogle af dem i hvert fald, har haft faste temaer på, når man skulle igennem. Er det det, du siger? Jamen, jeg siger ikke, der er noget galt i at have faste temaer på, men når man er så mange, skal man også huske, at hvis man har 4 temaer til 12 partier, jamen, og hvert parti skal have et par minutters taletid, så går tiden bare rigtig stærkt, når man snakker et par timer.
Kan du så sige noget om, hvad du kunne ønske dig i forhold til debat, i forhold til at få fortalt sig færdig? Jamen, jeg kunne godt tænke mig det her med, at vi fik mulighed for at svare hinandens svar, for det har flere gange været umuligt at komme igennem, og så sige, jamen du sagde sådan her, og der synes jeg, og sådan og sådan og sådan og sådan. Det har der ikke rigtig været tiden til den her valgkamp her, og derfor så tror jeg også, at det kan blive rigtig spændende, det resultat, vi ser senere. Yeah. Fordi der er nogen, som måske ikke er brændt helt igennem med deres budskab, fordi at det budskab i virkeligheden ville være kommet under en livligere debat. Det lyder næsten som om, at man rent matematisk skulle gøre dem længere, ikke? Jo, men så tror jeg heller ikke, at du får folk til at komme. Så bliver det for langt, fordi politik er tungt. Ja. Og 12 partier er mange. Det er rigtig, rigtig mange. Ja. Og så kan det være svært, fordi nogle gange så virker I jo også som om, at I selvfølgelig ikke helt enige, men I forstår hinanden rimelig godt nogle gange. Der er jo nogle nuancer i sagerne, som vi er nødt til at være enige om. Altså, der er noget budget, der er nogle penge, og vi kan ikke bruge flere penge, end vi har. Ikke på nogen positiv måde. Vi vil alle sammen gerne sørge for, at pengene passer, når vi når sidst på året, havde jeg nær sagt. Og jamen det skal vi jo. Ligesom det er ligesom derhjemme. Her er der også afsat nogle penge til drift, der er afsat nogle penge til anlæg. Der må man så sige, der har jeg nogle gange haft oplevelsen af, at det er der nogen, der ikke helt har forstået, hvordan økonomien i en kommune fungerer. Det er selvfølgelig ærgerligt, men der er også nogen, som har fået læst lidt lektien, når man har gået voldsomt til den, og bare har ville bruge rigtig mange penge på anlæg for eksempel, eller på drift. Og så må jeg sige, at du er nødt til at finde pengene et andet sted i driften eller i anlæg, når man gerne vil bruge flere penge. Klart. Det giver god mening. Og tak for det, Søren. Jamen, velbekomme. Og have en god aften. Tak. Det kommer jo an på vælgerne. Ja, det er godt. Hej, Kim. Hej. Nu er vi til valgaften sammen her på Vordingborg Gymnasium, så får jeg lyst til at høre dig, hvordan synes du egentlig, det er gået med tonen og omgangsformerne, eller hvad jeg har sagt her i valgkampen? Altså, det er jo første gang, jeg stiller op, så jeg har været spændt på, hvordan det vil være. Men jeg synes, der har været en rigtig god tone på tværs. Vi har jo selvfølgelig nogle punkter, hvor vi kan være meget uenige, men vi snakker fint sammen bagefter igen. Så det er rigtig godt. Har du regnet med det? Jeg havde lidt regnet med. Altså, jeg kender også en del af dem, der er valgt ind i forvejen. Altså, så jeg kender en del af folkene, så jeg ved, at det var sandsynligt, at det ville blive sådan. Men der er selvfølgelig også mange nye spillere, ligesom jeg selv er. Så det var da spændende. Altså, jeg synes også, det har været kendetegnende, det jeg har fulgt af det som lokal-tv, at der har været sådan en fordragelighed og en god tone og en god respekt over for hinanden. Og egentlig også en god forståelse for hinanden. Det er meget sjældent, der har været konflikter eller en rigtig drama til steder, hvor jeg har været. Ja, det er rigtigt. Altså, vi mødes jo og hilser på hinanden alle sammen, og det er jo et godt tegn. Ja, det er det vel egentlig. Og hvad er det et godt tegn på, synes du? Jamen, det er jo, at vi godt kan se ud over vores politiske uenigheder, og så tale sammen alligevel. Ja. Og det tænker jeg er rigtig vigtigt for det fremtidige samarbejde. Ja, det er rigtigt. Ved du hvad, det her det er fint? Jamen, det er godt. Tak for det. Hej Martin. Hej. Nu er vi til valgkamp sammen her i Vordingborg, og så får jeg lyst til at høre dig, hvordan synes du tonen har været i valgkampen? Jeg synes faktisk, den har været okay. Altså en valgkamp er jo altid en valgkamp. Der er altid fronter, der skal trækkes op, og linjer, der skal trækkes i sandet. Men jeg synes faktisk overordnet set, det har været en okay valgkamp med en rimelig god dialog. Ja, det er også vores indtryk, når vi er ude med lokal-tv, at der har været sådan en... Altså vi har ikke oplevet store konflikter eller dramaer, eller folk, der er blevet uvenner. Nej, det synes jeg heller ikke. Jeg synes, det er egentlig været påfaldende på en eller anden måde. Det siger jo også noget om, at vi egentlig har haft et meget godt miljø i kommunalbestyrelsen de sidste 8 år. De sidste 8 år? Ja. Intet mindre. Så det kan man godt tage for gode varer, men som at sige, at der faktisk er I jo ret I forstående over for hinanden, når man oplever jer i paneldebatter og sådan noget. Ja. Og nogle gange er I jo ikke så forskellige på nogle punkter og så videre. Vi er jo en kommune og en kommunalbestyrelse, hvor vi er kendetegnet ved, at vi har et godt samarbejde. Ja. Og der er en god tone imellem politikerne. Det er også det, vi får at vide af vores forvaltning. Ja. At de også er glade for at have et positivt politisk miljø at være i Vordingborg Kommune. Godt. Og hvad er det gode ved det egentlig for os borgere? Det gode ved det er, at vi når nogle meget bedre løsninger for hele Vordingborg Kommune, fordi at vi kan samles på tværs. Det var det. Tak. Sådan.
hele vejen, lige så højt. Der var hvad?